Okay, så vi har købt sådan nogle her. Jellyfruit hedder det. Så skal vi, tage en. Jeg tager den gule. Hvad tager du? Tag noget. Jeg tager sådan en. Jordbær-agtig. Og så skal vi Jeg tager den grønne. bide i dem, sådan her ude på siden. Og så se, om de ryger ind i munden eller ud. Vi skal fandme ikke ryge på mit tøj. Nej, Hvad skal vi gøre? man bare bide i den sådan her. Hold på. Nå, bro. Okay, nu går jeg ud. Nej, det splashede bare lige i kæften på mig. Det er jelly. Ej, sådan noget. Det røg bare lige i din mund der. Kan jeg prøve at spise det? Den gule er faktisk okay. Ja, den grønne. Nu splasher jeg bare ind i kæften. Du gør det om på den krige. Jeg skal prøve ind igen. Bare læg det her, hvis du ikke kan lide det. Jeg smider vidt ud. Okay, vil du have den her, eller hvad? Jeg hader super ting. Det er jo kraftigt, der er super det Der er en der. Okay, så prøver vi lige en til. Prøv sådan nogle der. Okay, skal vi prøve igen? Det ligner det sat. Det jeg er tror, jordbær, det er jordbær. Ja, jeg har smagt den der i går. Nej, så du det? Så du det? Jeg kan ikke komme, jeg kan ikke. Er det godt? Jeg kan ikke springe den her. Hvorfor gjorde vi det også lige her? Okay, skal vi tage de 2 sidste? Satan. Er det ikke noget med, at man skal gøre sådan her? Nej, det er den anden side, men det her, det er helt rigtigt, I gør. Men vi bider bare i dem, det gør alle andre. Okay. Ej, fuck, det smager sgu da sådan Okay, skal vi sige, psykiatrisk. hvis vi rammer ind i munden, så skal vi spise det hele. Okay. Okay, 3, Hvordan skal man egentlig åbne dem sådan? Det var virkelig sådan der. bare knække det rundt. Ja, men 3 på. Fuck det. Ej, jeg rører bare af kæften. Okay, nu bider vi det hele. For satan der. Er du sikker på, at det der er sundt? Så lige. Okay, klar? 3, 2.